dag, og velkommen til denne spændende naturudsendelse. I dag så skal vi høre noget om meget, meget spændende og sjældne planter. Og til det, der har vi professor Egetræ, som vil fortælle os, hvad det drejer sig om, og hvordan man kan kende de her sjældne planter. Goddag, jeg er professor Egetræ, og jeg er her om at lære jer om planter. Som I kan se her, har I den sjældne granskovsplante, hvor der nogle gange falder kogler ned. Som I kan se der, falder lige en kogle ned. Den er rigtig frisk, og hvis I har lyst til at spise den, så kan den komme i jeres suppe. Men husk, at den må ikke røre jorden, før I har fået fat i den. Her ser I så den sjældne løbehjulsplante, hvor at den, fordi den hedder en løbehjulsplante, så har den kun to hjul. Som I kan se her, det her og det her, det er et hjul. Fordi den kan dreje, som I kan se her. Den her også, den sidder bare lige på jorden, så det er lidt svært for den. Men normalt har de tre hjul, og det tredje hjul sidder her, men den her har ikke tre hjul, ellers så ville det hedde en trehjul. Og derfor kalder man den et løbehjul, fordi løbehjul har normalt to hjul. Og for at jeg skal gå videre, så skal vi lige tage løbehjulet op. Så hvad I vil gøre, hvis I finder sådan et her, det er enten at holde fast her, eller i denne her. Og så holde fast i denne her. Og løft den der op, og træk i den. Når I har den sådan her, så skal I lukke den igen. Og nu har I lige fanget jer et gratis løbehjul. Selv tak.